Og hej med jer. Mit navn er Søren Ryge. Ja, mit navn var så Søren Ryge. Eller, jeg har foretaget navneforandring. Fordi jeg er på rygestop. Vil I vide, hvad jeg hedder nu? Hvad? Ved I det? Jeg hedder Søren Pilmark. I ved, han fra Ørkenens Sønner. Ved I, hvad min yndlings fra Ørkenens Sønner er? Asger Reher. Okay. Jeg skal så fortælle om min have her. Det der. Det er sådan en grøn plante, som jeg fik af min mor. Den gamle kvinde. Ja. Her har vi så den her visne lille ven. Den hedder Gertrud. Den vokser mest ved Amazonfloden og andre tropiske steder. Inklusive min have. Ja. Jeg synes, jeg plejer at have mange flere ting i min have. Men nu vil jeg så vise jer, hvordan jeg putter gødning på mine planter. Ja. Jeg går lige på toilettet. Ja. Jeg er så tilbage fra min pilmark. Nu gøder jeg min plante. Gøde, gøde, gøde. Her har vi et græs, små venner. Det er slået. Eller skulle jeg sige, sparket. Det var da helt utroligt. Ja. Her kan I så se den her plante. Se. Au! Den stikker. Skal vi så se, om vi kan finde nogle stikkelsbær? Der er vist ikke nogen på i år. Men nu skal I se. Min bedste plante i verden. Ved I, hvad den hedder? For det ved jeg ikke. Hej, det er Søren. Nu skal I se min smukkeste plante nogensinde. Her ser I dens unger. Min Cleus Maximus. Den tredje. Ikke fordi jeg har haft to andre. Den tredje lød bare så klogt. Og det er ikke min kameramand, som jeg får klædt som plante. Nej, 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 nej. Men den her vokser mest i gyder, og hvor der ellers er lidt svamp og andre interessante genstande, som den så lever af. Nej, det er ikke en kødædende plante. Jeg ved faktisk ikke, hvad den spiser. Ting, der er i gyder, som er ulækre. Ja, så har jeg så ikke mere til jer i dag. Men det har jeg altså ikke. Selvfølgelig har jeg det. Nu skal I se. Det her. Det er min lollipop. Mit lollipop træ. Det vokser mest på Antarktis og Nordpolen. Det er faktisk også en slags pil. Jeg har haft en hel mark af dem. Den bliver aldrig for gammel. Men det gør jeg.
Vi ses næste gang, hvor jeg så vil sende fra min pilmark. Ha, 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 ha. Værsgo, Didrik. Jeg vil have noget kaffe.